Lad os så se det i bitte noller. Det er ikke sikkert, at jeg er unge kan huske det, men en gang der var noget, der hed forlæns og baglæns. Gå nøf. Det var skund i tøj. Nej. Ja, det vil jeg Hvad sagde vi tager hver sin tid? Nej, for nu skal over på mig. Så er Bare prologer er det kan du ikke. afsted. Så er det bare attack. Og så med noget back attack til dem. Hvis er de øl her. Du skal så tænke på mig, ikke? Har ikke styr på det? Også med kroppen, ikke det hele. Jeg skal ikke have noget. Ja. Så de får der drikke også. Hey! Det blev en kanelbajer, det der. Juleøl, det der. Også på kroppen. Fy for sat. Det er skund i tøj, det er også glæden af at gå tilbage. Nej, det er for mig, ja. En ketchup. Ja, det er far, der har. Det er for mig, ja, det her. Ej, det er simpelthen. Ej, prøv lige at lade være. Jeg skal bare lige sidde her. Husk at smile til Prøv lige at skåre ud bag. Prøv lige at holde ud der. Det er ikke meget værd. Det er ikke meget værd. Det er selv gør. Så gider jeg sgu ikke være topscore næste. Det er varmt længere. Det er ikke varmt. Prøv lige at rykke ud. Jeg glæder mig til at se, hvordan de ser ud på tirsdag og på dagen, når de bare står her. Det er der ikke varmt. Hvem tager et bid af den? Nej, det passer bedre. Vi skal lige have en øl. Ikke mere mand. Nå, vi ses, drenge. Nu skal vi have fat i. Vi ses sammen i klubben. Der stod som der er rest for. Prøv at høre, vær nu glad for, at det ikke var 9. december, det her. Du havde kun 5 mand, der gjorde det. Ej, det gør du, Martin! Tillykke med fødselsdag, de to. Har du fornøjende? Vi har en der. Vi kan være på en kanelgræs. Har du det i øjnene? Ja, for helvede. Hold op, det er streng på mig, Martin! Det er bare en pande. Jeg kan nå brænde. Prøv lige at strippe til den der fast også. Brug kæden under hele kampen. Jeg får så dejligt varm pølse ned i bukserne. Jeg har pølse i røven. Hvad fanden er det, der hænger der? Han har en pølse i Åh, Pæk, du er selv bevægning, det der. Og kæft, du trænger til at få tømt kuglerne. Kan du lige hjælpe mig, Marie? Det er længe tid. Det er længe siden, du var i gang. Det er så støv at være.